trænet til forestillingen Let's Dance Nielsen, som er lidt en hyldest til komponisten Carl Nielsen. Det er et kæmpe stort projekt. Ja. Så der er 5 skoler involveret og næsten 90 dansere. Og vi har brugt hans anden symfoni. Og så er det så også musik med en sådan skole. Det er mega spændende at prøve at være med i sådan en stor produktion. Jeg har aldrig prøvet, hvor der ligesom er live musik, og ja, det er mega fedt at prøve at være med i. Jeg glæder mig til at se, hvordan dans og musik og videodesign fungerer sammen. Altså, vi har videoproduktioner blandt en meget stor del af forestillingen, så det er bare en visuel forestilling. Det er mega fedt at være med, og jeg er sikker på, at det bliver en kæmpe produktion. Jeg glæder mig nok mest til, når vi kommer derover og får det sat sammen, og vi skal prøve det på scenen første gang.